det er det her, det lyder på. Stik mig den der. Du får en godt. Det er en opgave, hvor det skal dreje en lille smule, og så kører den fra. Der er sådan lidt skub og røde til. Ja, den er lavet. Det er den røde, der var bundet nedenunder og næsten. Ja, var du mindre til det? Det er helt der. Det er nok. Ja, hvad skal vi så? Ja, de ligger der jo lige. Men prøv at se den her, det er lige meget, hvordan de vender bare. Vi skal lige snart bare med at lave det. Det er noget passende. Det er mere, der slår på den drejer. Så tager det her. Okay. Så kan vi bare sætte nogle lyder på her så. Så I hele tiden over prøve testen, og så dreje til den her ting, og så skal vi have et eller andet på her. Nå ja, det kan jeg også. Så skal den bare starte ind her. Starte ind her. Ja, men når man sætter i gang, og sætter i gang. Og den skal så dreje til. Men jeg tror bare, det er 100 gange nemmere at styre den. Ja, det kan godt være. Det skal så være betingelsen. Ja, den drejer bare. Har du mulighed for at rette den afstand? Skal vi lige teste den her, Lars? Det finder jeg lige ud af. Hvad skal vi se? I forhold til, at det glas for... Det bliver selvfølgelig se. Det er lige frem vigtigt. Man skal jo sige, at vi må bruge kassen til, at vi endelig kan lave det. Det har de jo ikke sagt, vi må. Vi har vi ikke fået lov til at nej, så tager vi jo bare dem her ned, så har vi kæmpe. Det er ligesom derhjemme. Nu har de fået at vide, hvad de skal lave, men vi har jo omkøbt designet. Så hvis du... Der. Et minut. Altså, ifølge du gider, så skal vi bare ud og snakke. Ja. Sådan. Toppen for død. Ja. Ej, det går efter den dyre. Gå efter guldet, gå efter guldet. Den skal køre på. Yes! Tydeligvis ikke gammel lejde. Det er ikke den i Herning, de snakker om i hvert fald. Yes, det gør det. Det gør det. Yes!